Om lidt starter Superligaen. Hvordan bliver det så? Det er rigtig lækkert at komme i gang. Nu er preseason endelig overstået. De værste løb er overstået. De værste taktiske træninger er overstået, så nu bliver det bare sjovt. Hvordan er formen? Den er god, synes jeg. Nu må vi se, vi lavede pulsfaldstest i dag. Så lad os se, hvad Anders han siger til det. Ja, hvad gik den test ud på? Jo, det var bare frem og tilbage en 20-28 gange, og så ser Anders på ens pulsfald, om det er acceptabelt eller ej. Tror du, det var det? Det plejer det at være, så det satte jeg også på, at det var den her gang. Hvad skal den her uge bruges til, før det går løs mod AGF på søndag? Den skal nok bruges på lidt mere taktisk træning, og så nu er vi lige fri på dage, så vi skal lige stille skarpt igen på vores pasninger og så videre, så det er det, den her uge skal bruges til. Hvordan er mavefornemmelsen, inden det går løs? Den er rigtig god. Vi har set godt ud i alle træningskampene, stort set, så jeg tror, det bliver rigtig godt. Hvad skal I ud og vise på søndag? Vi skal ud og vise, at vi bliver mestre. Det er klart, i FCK, der skal vi have guld hvert år, så det er også det, vi går efter i år. Uanset hvad andre siger, hvor mange point vi er efter, så vil vi altid gå efter guld. Det er det eneste, der hører til i København. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.